Hej, har du hovedpine? Så har jeg lige her en metode til at få den væk ret hurtigt. Det er 10 små øvelser. Øvelse 1, drik vand. Masser af vand, især sådan en varm sommerdag som i dag. 2, tag dine håndflader og gnid dem mod hinanden. Det skaber friktion og skaber energi ud i hænderne. Gnid dem rigtig godt. Sådan. Så tager du dine hænder, og så trækker du simpelthen ud i dine ører. Dine øreflipper. Hele øret. Virkelig tryk til og træk til. Det kan føles som om det lige gør lidt ondt. Det må det gerne, fordi der er en masse akupunkturpunkter her, som du får fat i. Og sæt lige hænderne, fingrene helt ind i øret, sådan så, ja, selvfølgelig ikke fuldstændig ind i hele øret, men sådan så du virkelig får fat om hele øret. Flyt hænderne hele tiden og træk til. Sådan. Så er vi nået til øvelse 4. Der tager du hænderne igen. Du laver ligesom en redekam, kalder vi den. Så du sætter dine fingerspidser op på hovedbunden, og så trækker du og trykker ned igennem håret, hen til ørerne. Flytter dem forskellige steder, ligesom du egentlig næsten vil ræde dit hår. Måske lidt mere brutalt. Men virkelig så du føler, at du får masseret hele hovedbunden. Det stimulerer dit blodcirkulation. Og hvis du finder et punkt, der sådan lige er lidt ømt, så giv det lige lidt ekstra massage. Det er et fantastisk akupressurpunkt. Det føles også godt, ikke? Sådan. Øvelse 5. Der skal vi stryge vores meridianbaner. Så du skal helst stå op. Og så tager du dine hænder her omkring ved buksekanten. Laver ligesom sådan en skål her. Og så trækker du hænderne op og fører dem ud. Sådan der. Sådan en øvelse. Så stryger du dine meridianbaner og skaber et energiflow i din krop. 20 af dem. 5, 6, 7. Du fortsætter, til du har lavet 20. Imens går vi lige videre, for ellers bliver videoen for lang. Punkt 6. Så tager du dine fingre og sætter om i kraniekanten, helt op ved, hvor hovedet starter. Hele kanten her kan du mærke, der er sådan ligesom helt en masse knuder. Det er din kraniekant, og den kan være helt utrolig øm. Så du masserer ligesom de her knudepunkter. Flytter fingrene selvfølgelig, men trykker godt til og laver små cirkelbevægelser hele vejen hen. Dine nakkemuskler, de tilhæfter heroppe på kraniekanten. Og meget ofte er vores nakkemuskler rigtig spændte. Især hvis vi er lidt stressede, og især hvis vi har hovedpine. Så det her med at få løsnet og afspændt hele det her område, det letter altså rigtig meget på hovedpine. Og så føles det også godt, ikke? Øvelse 7. Så prøver vi ligesom at afspænde de her nakkemuskler. Du tager din håndflade og sætter op mod hovedet, bukker hovedet, og så laver du ligesom et modpres, altså pres. Hoved mod hånden og hånd mod hovedet. Lidt i en eller anden stilling, og så presser du. Og så kan slippe. Så kan du flytte hånden, fordi alt efter hvor du ligesom har din stilling, så afspænder du forskellige muskler. Den er ganske uskadelig, så hvis du skulle have problemer med diskusprolaps i nakken eller andet, sådan du virkelig skal passe på piskesmæld, så er den helt harmløs, den her øvelse. Øvelse 8 handler om dine tændingepunkter. De sidder her, og lidt let massage på dem i cirkelbevægelser. Det giver en utrolig afspænding til hele hovedet, og selvfølgelig får det hovedpinen også til at forsvinde langt væk. Det er dejligt. Små cirkelbevægelser i din tænding. Gør det, så længe du har lyst. Næst sidste øvelse, det er dine tykke muskler, dine kæber, som kan være utrolig spændte. Det kan være, at du har gået og bidt lidt sammen. Nogle bider endda sammen, når de sover. Stress, vrede, frustrationer i det hele taget, gør, at vi har en tendens til at sådan at bide sammen, fordi livet kan måske være lidt svært. Så den her muskulatur, den skal løsnes, fordi den er med til også at være skyld i en hovedpine. Så du tager ligesom begge hænder, og så trækker du ligesom
musklen fra hinanden, hvis man kan sige det sådan, tykke musklerne. Så du skal ligesom være slap i kinden, så man kan ikke nytte, når man snakker, så jeg skal holde min kæft. Men du trækker ligesom musklen fra hinanden. Og det gør du også i den anden side. Og hvis du føler et behov, så er det altså rigtig, rigtig dejligt at ligesom massere selv sine kinder. Og ligesom måske lave alle mulige mærkelige ansigter. Det ser måske meget mærkeligt ud, men det er super effektivt for at afspænde hele kæbepartiet og tykke musklerne. Sidste øvelse. Tager du dine tommelfingre, så sætter du dem her helt inde i øjenkrogen. Sådan ligesom helt inde der, hvor man kan mærke, der ligesom er sådan 2 små kugler. Og når du har ramt de her kugler, så holder du bare et let pres på de der kugler, der ligesom er helt inde i øjenhulen. Luk eventuelt lige øjnene, ikke? Slap helt af. Lige hold et lidt tryk inde på de her kugler. Tæl eventuelt til 10. Og bagefter, så selve øjenbrynet, sådan omkring midten her, så kan du også sådan lige trykke med tomlerne her. Du kan også bruge nogle andre fingre, hvis det er nemmere for dig. Men ofte kan man mærke, at man faktisk lige har et ømt punkt, og hvis du mærker det her meget ømme punkt, så hold lige trykket derpå. Hold det lige et stykke tid igen, eventuelt tæl til 10. Sådan. Så er din hovedpine væk. Very simple. Very nice. Have a nice day. Hej hej.